indtil nu i fire kampe. Erik Boe, han er fri, og der er ikke offside, han lopper bolden, og det gør han godt. Den lugter meget offside, men det er i hvert fald ikke dømt. 1-0 til AaB, Superligaens topscorer Erik Boe Andersen, der gjorde det igen, må man sige. Luret, og så er han hurtigt på fødderne, og han bevarer overblikket, og altså 1-0. Mark Riber får ikke sparket ordentligt væk, Jens Madsen, og Jens Madsen gør det igen mod sine gamle holdkammerater. Kanonerer Jens Madsen bolden i mål. Vi er 19 minutter henne i anden halvleg, og Mark Riber laver en fatal brøler, må vi sige. Får ikke sparket ordentligt væk. Bolden bliver opfanget af Jens Madsen, som tordner den ind med venstre benet. Og der er ikke vinket. Der er ikke vinket. Peter Rasmussen, hvad gør han? Han lopper den, det gør han da. Ja, ja. Med nummer 11, Peter Rasmussen tager sig en glidetur hen ad grønsværen. Og det kan jeg godt forstå, for han har lige gjort det til 3-0. 3-0 til AaB. Vi har spillet nøjagtigt 30 minutter af anden halvleg, og folk løber ind på banen. Det er helt kaotiske forhold i Aalborg i aften. De løber også ud igen, gudskelov. 3-0. Stille og roligt venter til Mogens Krogh har lagt sig ned, og så løfter han den op i nettaget. Torben Boye har masser af plads. Masser af plads. Woodring ligger ind for en mål, og det bliver... Han skyder da selv. Det gør han da. Jeg tror, det var nummer 11, Peter Rasmussen igen. Tager total busen på mig, og som end også Mogens Krogh, målmand hos Brøndby. Kigger ind mod midten. Men i stedet for at aflevere, så sparker han ved nærmeste stolpe. Bum, og Mogens Krogh, han er snydt. Og det er vi andre også. 4-0 til AaB. Det er helt gagag. 23 minutter er der spillet i anden halvleg, og en alvorlig afklapsning til Brøndby. Hvor er det elegant lavet, det der. Hvor er det flot. Det gør man, når man har selvtillid.